Nå. Ja, kom nu. Nu fotograferer jeg. Jeg skal altså stå med ryggen mod solen, jo. Er du da vimmer, mand? Og så vender jeg lige om, og så kører jeg ned, og så vender jeg rundt dernede igen. Ja, okay. Arh, kæft, kan man det? Er du ikke bange for at falde af, Ole? Du skal have en stor radius til at vende på, ikke? Pas på, der kommer en bil. Ja, han kan godt. Åh, kæft, mand. Ej, det kan jeg godt se. Åh, kæft. Nej, det er dog enormt, mand. Det er alt tyder, Peter. Åh, kæft, mand. Det kan jeg lige drage rundt i den her. Åh, den kan jeg godt lige komme rundt på vejen her. Jeg har ikke øvet mig så meget ind. Jeg skal lige prøve en gang til. Jeg tror godt, jeg kan dreje rundt på hele vejen her. Det er svært at holde balancen, så. Ja, ja.